der har jeg samlet mig med de to største reactors i hele DK. Jeg har fået de værste kommentarer på min huskegame. I kan se, der er søde kommentarer, så som noget, huskegame forever. Mm. Det er meget sødt. When the cringe is real med 225 likes. Stramt. Dårlig sang. Selv det. Selv det. Selv det. Salt. Salt det. Mere salt. Rigtig god unsub herfra. Okay. Dø. Så Thomas. Sikke på glort for dig, liv idiot. Jeg tror, at Lukas han har været på skiferie, så han skrev den der kommentar meget surt efter, når vi lige skrev. Det er skrald. Du er bare arrogant. Du er mega arrogant, mand. Du er arrogant. Arrogant. Jeg hader, når det går ind, når man er gant på samme tid. Du bruger det virkelig over, at blive sanger. Det synes jeg også. Tak, mand. Din far, jeg dræber dig. Du er bare grim. Undskyld, det var min ven. Sorry. Fuck, det var min ven, der gjorde det. Desværre, undskyld, det var min ven. Lortesang, autotune. Hvad skal der ske? Værre end originalen. I ved, hvad jeg må nok, fordi jeg får dig til at lande på tak, de fede dyr. Ja, det var god nok, den der. Rolig. 5 dage. Jeg ved, at du er blevet mobbet både i skolen og også på nettet. Det er drengerøje. Det er drengerøje. Det er margarine. Så, nu rejser den så. Vi skal afgøre, om idioten skal vide eller ej. Det er jo beslægtet. Jamen, jeg tror slet ikke tro på det. Så stod der 8 kroner. Der tabte jeg sgu. Skal de ikke hilse? Skal de ikke hilse? Sådan 5 drenge ude foran min vej, og jeg kan skal ikke tømme til futter, mand. Så Alexander Husum har også brugt det. Der er rigtig mange YouTuber, der har brugt det. Jeg har ikke brugt det før. Så gør det. Det er seriøst kun 3, og det er helt lille. Det var det super, jeg havde. Vil I prøve det? Jeg har det, mand. Nej. 100. Jax, du prøver det. Den virker faktisk. Det suger faktisk, altså. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med i den her video. Husk at like, subscribe, skriv en nice kommentar, tryk på klokken. Hvis du gør det, har du muligheden for at poppe op ligesom den her kommentar i næste video. Hvis du gerne vil se flere videoer fra mig, så skal du for det første subscribe, og for det andet gå ind og tjekke mit video på kanalen. Jeg har lavet nogle griner af nogen, blandt andet den her. Prøv at klikke på den. Klik nu på den. Klik nu på den, mand. Hej!